i det mindste, så spænder han ikke rundt. Så rent faktisk har I et godt view den her gang. Never mind. Der er... det startede så godt ud. Hvorfor? Hey, hvad så folkens? Mit navn, det er Helte. En lille hurtig kort introduktion til. Det er fordi, at jeg vil gerne announce noget super, super fedt. Der var åbenbart en, der har gættet det før. Da fuck. Jeg ved godt, at jeg er dårlig til at redigere, men what the... Så Pokéfax her. Han har åbenbart lagt mærke til, at der var kommet en lidt anderledes stil på, hvordan videoen var blevet redigeret. Og det er der egentlig en meget god grund til, hvorfor. Det er fordi, at jeg har fået en editor, der hedder Dan. Det er en op fra min skole af. Vi stod og snakkede, og vi kom... I don't know, hvordan vi fik det drejet ind på YouTube og sådan lidt af hvert. Vi stod og snakkede om, at jeg egentlig var lidt inaktiv, og det har jeg også været. Og så siger jeg så, at jeg ikke er super stor fan af at redigere. Så for sjovt tror jeg sådan lidt, at han, det kan han selv lige svare på via et eller andet teksten her eller noget, at han for sjovt nok lige sagde, hey, jeg kan da redigere for dig. Og det, så begyndte vi så at chatte frem og tilbage. Og det resulterede så i, at vi lige startede ud med en video af det. Og nu har så gjort det til en fast ting. Det vil så gøre, at jeg egentlig bare skal fokusere på at snakke i en mikrofon. Mens at jeg har en super, super awesome person til at sidde og lave det andet arbejde for mig. Det er super fedt, og det burde gerne give flere videoer i fremtiden. Så med det sagt, så vil jeg gerne sige, Pokéfax, du er en troldmand. Men jeg ved godt, jeg er dårlig. men altså. Oh my god. Ja, lad os op ind i videoen her. Ja, og vi er så nu inde på Office, som er kendt for at være et af de maps, hvor at... snyder og elsker at spille på. Jeg ved ikke, hvad der er med DOS 2 og Office, men det er bare der, hvor alle snyder er. Så enten så sidder han i gang med at hente pizza, eller også så sidder han og leger med sin menu. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har fået den her del med. Men jeg takker rigtig meget for den super gode feedback på den seneste Overwatch-video. Jeg har nogle andre videoer på vej ud også, så det ikke kun bliver Overwatch, så jeg ikke bare kører i et spore. Okay, så vi starter godt ud. Han skød lige loftet. Han kigger på landhajer. Ej, okay. Han har sit aim lidt højere op end alle andre. Det er godt. Han står stadig bare midt i det åbne. Okay. Jeg ved ikke, hvad det er, han kigger på, men... ja. Så lad os se. Nu begynder folk at komme. Okay, så vi starter godt ud her. Okay, så der slog okay. Så han sad og legede med sin menu. Så det er sådan lidt, han har vist en knap til selv at skrue det på eller ej. Okay. I det mindste, så spænder han ikke rundt. Så rent faktisk har I et godt view den her gang. Det vil jeg også sige, end den forrige. Okay, og han køber ikke autosniper, eller venter på at få en autosniper. Han vil lege med AK'en. What? What? Okay. Vi går fra, at han er en snyder med morale, eller hvad er vi ude i her? Og nu står han igen og kigger på væggen. Frem for alt andet. Hvad er det, han laver? Så jeg tror igen, han sidder og kigger på den der menu der, og sidder og leger med Pips & Bobs, og
alt muligt fiddelihut. Så lad os... Han stiller sig igen latterlig åbent. Men okay, altså hvis jeg også havde et eller andet, der bare kunne... Wah! så havde jeg heller ikke brug for at vide, hvor jeg skulle stå. Fordi han kan da ikke finde ud af spillet. Det havde jeg egentlig også forventet nu, hvor han sidder og snutter. Altså, så han rammer alle ting, han kan hoppe ind i. Det er for fedt. Og her ser vi den klassiske landhejs-teknik. Okay. Hvad er suspects? Hvordan? Nej. Altså, har de allerede... De har sikkert... Modstanderen har sikkert callet et eller andet fra starten af, så oh my god, du snyder. Michel, du snyder godt, du. Du har ikke rent mel i posen. Og så har han sagt, jo, jeg har, sir. Se mig lige her. Sidder han med væg? Han sidder med vægge nu. Der. Hvor du er? Han ser grønne mand. Okay. Så han er, og nu har han også B-hop på. Så han har sagt, jeg har ren mel i posen, gutter. Bare rolig. Og så har han så slået det af. Og så har han downplayet sit snud, fordi det der, det er da det værste spray, jeg har set nogensinde. Ingen gang jeg, når jeg kartofle... Okay. Prøv at se, han går fra at kartofle den der, til lige at rende ud. Casual, bare rolig, gutter. Men seriøst, free to play. Sådan, Volvo. I gør det godt. Ej, det skal dog lige sige, så man må håbe det nye. Det er fordi, at CS har fået noget nyt anti-cheat, som sådan er machine learning, som sådan lærer over tid at skille hack fra normale mennesker og alt muligt filibæver. Men lige nu er den lort, og det er sådan nogle her, vi får i gratis matchmaking. Og nu kan han lige pludselig lave et spray. Jamen altså. Hvad er det, han laver her? Ja. Okay. Jamen, jeg er ret sikker på, at vi har evidence beyond reasonable doubt her. Rabadabadup. Ja, han sad også med at kunne se grønne mænd. Other external assistance. Jo, altså. Han kunne hoppe rigtig godt. Griefede han? Nej, han blev skudt på. Men, ja. Ja, men den er vist stensikker, boys. We got ourselves a cheater. En lille snyder. Han sidder og guffer, gør han. Ja, men okay. Så det var den første. Lad os hoppe ind til den næste. Og se om vi kommer til at se jorden, eller hvad vi kommer til at se. Og vi er nu vi er tilbage. Inde på overdrengen her. Lad os se. Så pænt standard sted at holde. Han står måske en smule åbent, men hey. Ja, altså. Det, okay, never mind. Der det startede så godt ud. Hvorfor? Altså, vi startede med at se et normalt PvP. Til nu. Jorden. Altså, den gode spiller her, med autodrengen. Altså, hvad der sker? Altså... Han er måske bare træt af at ligge i bunden, I don't know! Oh my god, man. CS, why you do this? Oh my god. Okay. Det tog alligevel noget tid. Han tog skade. Og jeg ved godt, at hoppe op på den trædespand kan være svært. Jeg ved det, bro. Og så er vi tilbage. Yay! Hvad sker der her? Er det fordi, at nogle snyder har morale og tænker, jeg skal bare lige vise dem et øjeblik, hvem der bestemmer. Det er mig, der bestemmer. Ikke dem der.
Amen altså! Altså... Hvad er det, der sker? Altså, hvorfor går vi fra, at personen et øjeblik bare tænker, bare rolig gutter, jeg kører helt normalt, jeg snuder ikke og snuder, intet er galt her, til jeg skal vise dem, skal jeg? Mom, get the camera! Get the camera, mor! Altså, og det bedste er, at de andre, det, hans hold, de render stadig rundt, som om det... Jamen, der er intet galt her. Hvis jeg ikke kan se det, så findes det ikke. Ah. Så CT'erne har valgt at være relativt kloge, tænker jeg. De tænker, at vi skal ikke ud og udfordre ham og dø en. Okay, der er lige en. Men resten de har tænkt, hvis vi står sammen, gutter, så kan vi vise ham. Og det, den bliver ret hurtigt skudt ned, fordi de piker ham ikke samtidig. Og den sidste, han prøver bare at flygte. Ah, jeg vil ikke dø, mor. Hjælp. Okay, så nu har han skiftet over til USP'en i stedet. Lige for at rigtig rubbe det ind. Vise ham, hvem der er rebellen her. Jeg behøver sikkert dræbe dig med mit store våben. Jeg har mit lille våben, piu piu. Åh nej, det andet hold har en autosniper. Er vi op imod, at det er snyder mod snyder nu? Ej, okay, det var det ikke. Han prøvede. Han døde. Det var ærgerligt. Ja, altså, jeg vil sige, at jeg vil gerne kunne give jer, vise jer, hvordan banen er. Så synes jeg, den anden var lidt sjovere. Der kunne vi i det mindste se banen, se omgivelserne. Selvom vi har været der 1000 gange før, så er det altid lige lidt mere rart, end at se Johan. Jamen, det andet hold har bare givet op. De står bare i spawn. De har sagt, nope, der er pizza nu. Ja, jeg går ud og henter det i stedet. Det er spildt min tid. Jeg gider ikke lige dog. Så. What? Han døde? In revelation. Halleluja. Det er et julemirakel. Ja. Så han døde engang. Åh, free to play, så yes, det... Ej, nej. Ja, og... Men han sidder med vægge, siden han bare løb... Eller er det bare... Nej, han er bare på vej ned til bomben, okay. Jeg elsker virkelig, at kameraet, det sådan... Det viser den... Okay, måske sidder han lidt med... Ja, okay, han sidder højst sandsynligt også med... Med noget vægsnud her. Altså, den måde han bare jagtede ham ned. Han skulle bare executes, skydes on sight. Goodbye auf Wienersehen, altså. Jeg prøvede at snakke fransk, som I hørte, så det er rigtig, rigtig godt, for jeg er flydende i sproget af fransk. Ja. Jeg tror godt, I ved, hvad min verdict kommer til at blive her. Altså, der er ikke meget snak i det. Altså, det er bare... Åh, de fik bomben ned, rent faktisk. Det er lidt fantastisk. Det må jeg give T'erne. Det er en klapsalve, de lige skal have her. Altså, det er sådan, boys. Desværre så dør de dog. Heldigvis ikke af snyderen. Men ja, altså... Der er ikke så meget at gøre! Det er bare surt. Jeg håber, at vi kan være med til at rydde op i systemet. Jeg tvivler dog på, at der sker noget ved, at vi sidder og gør det her
speed hacking, automated jumping, scripts, ups. Ja, okay, vi havde et upside down view her. Og ja, igen, det griefer ikke. Men med det sagt, tusind tak fordi jeg kiggede med. Jeg håber vi ses en anden gang. Mit navn det er Helte. And I am out of here. Hej hej.